Og så må jeg sige, at den er umulig at tage fra. Og det er... Og det kilder jo alle de rigtige steder, når den tager overlægger og går ind, ikke? Ja, nå, det gør det. Og det gør det sikkert også på Jakob Barrett Laursen, der scorer sin første kasse i år.